velkommen til Studie 7's sjove tv-avis. Under de meget mærkelige omstændigheder. Kan I ikke sige det? Ja, du kan godt lade være med det der. Bare lige meget. Det er... Ja, så må du færdig ind derovre igen, så. Ja, det der. Velkommen. God aften og velkommen til... Nu vil jeg lige, hvad jeg sige. Ja, godt. Det kører. Nej, det kører lige. Ja. Kom med noget musik for helvede. Musik? Ja, det kan stedet. Ja, det er det. Ja, musik. God aften og velkommen til Studie 7's røvsyge Under de meget mærkelige omstændigheder i går sen aften skete det for den ellers udmærkede restaurant Havblik, at de tabte over 100 liter sort tjærekaffe ud over gulvet i spisesalen. Desværre kom Studie 7 lidt for sent og nåede derfor ikke at få filmet deres griseri, men vi var til stede, og vi var nærmest ved at brække benene, da vi kom gående. Da de ikke rigtig kunne finde ud af at tørre, og det er jo beklageligt, enormt meget beklageligt. Og nu en skandale. Skal du ikke have klippet med vores... Vi er da ved at optage, så begynder du at snakke. Okay, nå, det tager vi bare med. Helt lortet med. Okay, nu har vi en skandale. Det offentlige har gennem hele ugen pumpet alle virksomhederne for penge, og det drejer sig om flere 100 kroner. Det er nu kommet frem i lyset, at de penge, der skulle være gået til vores københavnertyr, i stedet for at gå til wienerbrød og kaffe til det offentlige. De offentlige har torsdag morgen sættet og fedt sig for 24 kroner til vores... hold kæft, man. Har siddet og fedt sig for 24 kroner af vores penge til vores københavnertur. Ja, så er det rigtig skæmt. Det håber vi da, de kan. Ja. Så hvad laver vi ellers? Ja, vi laver en masse med... Nu sidder de og laver regninger i øjeblikket, og vi skriver til leverandørerne, vi også skal have noget, selvfølgelig. Og det er deres kaffe og wienerbrød, Ringsted snakker om, hvis nogen skulle være i tvivl. Så derfor har Studie 7 et godt råd til jer. Pas på jeres penge, når de kommer og tjekker jeres regnskab. De er hurtige, og de ligger hurtigt. Og de lægger lynhurtigt 4% oveni til deres wienerbrød og kaffe. Watch out, her kommer Ringsted. Nej, det er løberinge, det der. Her kommer. Gevaldige problemer mellem Turbotryk og Ib Andersen. Og der var næsten ved at komme til en retssag. Men her hører vi lige et par kommentarer fra de to herrer. Ja, vi siger tak, fordi vi måtte få lov at komme i studiet her, fordi det kommer nok til en fredelig udgang af affæren. Jeg var godt nok sur i tirsdags. Jeg var virkelig sur over at blive hængt ud som dårlig betaler og blive råbt efter på gaden og sådan, men det er ikke min stil at føre retssager, så jeg vil lade det være glemt, og det er min sagfører godt nok ked af. Men jeg synes, i de tider her, hvor alle kan finde hinanden, og det ene område efter det andet indgår overenskomst imellem parter, der ellers er i hårene på hinanden, så skulle vi nok også kunne finde hinanden. Så jeg vil lade det være glemt, og vi er forhåbentlig gode venner igen. Og sådan, og det synes jeg selv er en god udgang på. Og hvad har Turbotryk-chefen så at sige til det? Jeg må indrømme, jeg ved slet ikke, hvordan de rygter de er opstået der med dårlig betaling og sådan noget, men jeg er glad for, at det
overstået nu. Og det er jeg sikker på, det kan jeg sige på alle medarbejdernes vegne. Ja, det var Ivar Andersen og jeg hyldede Danmarks turbotryk, og de levede lykkeligt til deres dages ende og fik mange børn. Ja, I skal altså ikke tro, at vi har sat det forkerte bånd på. Det her er altså fjernsyn for jer, og det er det rigtige bånd. Vi vil nu vise nogle klip fra i går, hvor jeg var discjockey, hvis I ikke lagde mærke til det, men det var jeg altså. Og det var pisse godt. Ja, det var så meget som discjockey, var jeg ikke bare kunne lade være med at stå dernede igen. Og her fra Aarhus Handelsskole Lokalradio, Studie 7, deres børneafdeling. Jeg vil godt lige have lov til at benytte lejligheden til at minde over, at vi i aften igen kører over på diskotekerne, direkte som vi gjorde i går. Den eneste forskel er som var fra lige af, hvor man ikke de plejer at komme over på diskotekerne. Ja, kom over på diskotekerne, kom over! Ja, det var så et klip, hvor vi så, hvordan Tarzan han dummede sig, og nu skal vi have et klip, hvor vi viser, hvordan Charlotte Lindholm hun reagerede, da hun fik at vide, hun skulle i TV-avisen i aften. Smag. Det er den ikke. Nej! Nej, det kan jeg ikke. Ja, det var Charlotte Lindholm. Vi skal lige have lidt musik med også, ikke det? Kæft, Nå, jeg også sige, at du har lyst. det er ordentligt. Smil. Smil. Ja, det var Charlotte Lindholm med hendes herregrin, og så vil vi gerne sige tak til... hold da op med det der, mand! Så vil vi gerne sige tak til nogle personer, som har medvirket i vores fænomenale gode udsendelse. Projektet. Nå, Ivar Andersen, Christian Thornfeldt, jeg hyldede Danmark, Fie Køffer, Henning Lytse, Tanja Mathisen, Jens og Jonsen, Mona Møller, Holbæk Hansen, Jan Rulle, Martina, Manu, Ringsted, Yvonne og Lotte Lindholm, og alle de andre superstars, vi har haft med. Ja, vi skulle have haft en vejrudsigt, men vi har ikke rigtig fået nogen besked fra Meteorologisk Institut, så men en ting er sikkert, vejret det er der i morgen.
det var så for denne gang. Studie 7 siger tak for det gode samarbejde, og vi håber, I har haft det lige så sjovt, som vi har haft det. For vi har fandme haft det skægt.